Og derfor gerne hjælpe andre, ligesom der er kommet til Danmark også, og de andre, de har hjulpet mig. Man skal altid hjælpe hinanden. Vi pakker julehjælpspakker til flere fattige mennesker. Den der, de kan ikke holde jul og dårlig økonomi. Og den der også nogle hjemløse fattige mennesker. Nogle af dem, der er her, de fejrer ikke jul, og så er der i øvrigt også andre, der gør. Men er man på røven, så er man på røven, og så hjælper en pose med julehjælp jo lige godt, uanset om man er muslim eller kristen. Vi starter her, så tager vi en af dem, så tager vi to af dem, så tager vi en af dem, tre af dem. Nogle af de flygtninge, som vi har hjulpet i gang med at stifte egen virksomhed, de nu giver noget tilbage, både som donorer til julehjælpen, og som man kan se her, de også er i gang med at distribuere og pakke og gøre ved. Jeg synes, vi næsten har en poetisk kvalitet, at dem, der før var på røven, nu hjælper dem, der er på røven. Det synes vi er ret godt. Der er sket en ekstrem voldsom stigning i behovet. Alle nødhjælpsorganisationer melder, at der er større og større behov for år til år. Så fattigdommen den kommer snigende nu, og der er brug for, at der er nogen, der tager den op med, som de her kan gøre.